Der er kæmpe stor forskel mellem at gå på universitetet og gå på gymnasiet. På gymnasiet, der er du jo... Ja, måske det er bare for medicin, men der er jo kæmpe stor forskel på den workload, du har på gymnasiet og på universitetet. For på her lige nu, jeg har aldrig nogensinde skulle lære så meget på så kort tid. Så er der også meget mere frihed på universitetet, end der er på gymnasiet, i det vi kun har to timer, maks 4 timer om dagen Udvisning. så du skal virkelig finde ud af at planlægge din tid og være struktureret med, at du skal rent faktisk lære det her, der er ikke nogen, der kommer og siger til dig, øh, har du husket at lave lektier i dag? Det skal man bare gøre. Og det er dig selv, der bonger for det til sidst.